Godmorgen. Jeg sidder lige og redigerer. Vi skal først møde klokken 9, men jeg alligevel sove længe til klokken 8. Så jeg sidder lige og prøver at redigere alt det, jeg kan nå at gøre. Indtil vi skal op og spise morgenmad og skal afsted. Vi kan lige se, at vi skal være i gang længe i dag. Ikke længe, men nu mødes vi jo lidt senere. Men ja, for jeg skal have en chance for at få videoen ud, skal jeg nok lige få klippet noget nu. Skal vi på Mac'en? Så er vi på Mac'en. Mac'en. Jeg har muligvis lige brugt hele min morgenmadstid på at redigere. Men lad os lige se, om jeg kan løbe ind og nakke noget, uden de lægger mærke til det. Her er noget, jeg kræfter med for morgenmad. Nu skal jeg bare ind og pakke udstyr, og så skal vi ned i en mose og optage. Fedt, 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 fedt. Jeg tror endda, jeg kan sætte vloggen til at lægge op nu. Så kører det hele. Nu er på vej op til det, de kalder tinghuset. Fordi, så derfra skal vi gå videre ud i en mose. Jeg håber lidt, den tog jeg gummirøjserne med, som I kunne se, men jeg håber lidt, at vi ikke kommer til at skulle gå rundt ud i sådan en mose der. Fordi at jeg har, så vidt jeg kunne se, har jeg kun fået to par sokker med. Og den ene pakke sok, det var den, jeg smattede til i går, der røg ned et hul. Og den sidste her, dem jeg har på lige nu. Jeg tror kun, jeg har fået to med. Men ja, må vi se, nu håber jeg ikke at få røde fødder, for det regner lidt. Men nu vil jeg gå ned i til tinghuset, og så må vi lige se, hvad der sker videre derfra. Don't fuck with me. For satan. Så har vi fået lavet den af med mos. Og nu skal vi weir. Jeg har fået rimelig våde sokker. Står og kigger på sin eget skole. Så er der med. Nu har vi fået frokost. Nu skal vi ned og redigere videre. Jeg redigerer filmet videre. De er gode, dem der, hva? Kommer! Yay! Så er vi færdige med. Hvad fanden er klokken overhovedet? Det er faktisk ikke. Vi er færdige med den scene hernede. Det begyndte at regne helvedes til. Som vi nok lige så hurtigt. Super fedt. Nu skal vi bare op i tinghuset, som det hænger. Et langt hus, som man tænker i. Og der kan der heldigvis ikke regne indenfor. Jeg har plads på sokker. Så jeg nok også sidder. Det har jeg stadigvæk. Og jeg håber fandme, at jeg har et rent par sokker med mere. Eller så må de andre snart være tørre. Super. Men nu skal vi op i tængeren. Op i tænghuset. Ja, hvis de alle sammen har lyst, så ser jeg i morgen, hvor mange af okay. Dem. Alright. Er let's er make. Er du glad for det her, Timmer? Ja, jeg er tørre glad. Lad mig komme ud. Så er vi færdige med optag for i dag. Klokken den er vel 7. 7:30. Nu skal jeg bare ned med alle mine ting, så kan de sgu hygge sig med deres eget. Det er det, der godt ved. Ved lydmandstingens der, det er, at det, bare jeg ikke, eller det fylder ikke lige så meget som at være lysmand eller kameramand. Jeg har alle mulige linser, optikker, jeg ved hvad, og filtre, jeg ved ikke hvad. Ja, der er man bare to mikrofoner eller lidt mindre, og så er det det. Jeg kunne også have det op i bilen der. Fuck det, nu går jeg bare tilbage med det. Skal jeg bare hjem og have ren sokker på. Nu er der snart aftensmad til mig. Nu er der snart. Kom lige nu! Hvad er så fuld af chicken salsa? Ja. Så er vi på vej tilbage til campingvognen.
Vi tager hjemme igen. Ja, det var jo præcis. Har du fundet din toilettaske? Hvor var den henne? Den har stået om i bagagerummet hele tiden. Hvad bytter man med at få plads? Jo, det er sgu da vandmelon, der ligger der. Har du kørt over en? Ja, det var bare en kat. Det var bare en kat, du er ikke en vandmelon. Så er vi fremme i Hytti, og nu skal jeg sagt sus, men bare ligge og slappe af. Nu kæft, hvor jeg smerter. Jeg ved ikke, hvor meget vi kommer til at filme mere i dag, men det hælder vi jo af. Det er rimt. Rip sok. Rip mig en sok. Jeg vil sige godnat, så godt. Hej hej. Godnat og hej hej. Tak for i dag. Nej, men det skulle ligesom lave en afslutning. Jeg vil til at finde på noget mere originalt. Jeg vil kunne morgen. Det siger jeg om morgenen. Jeg siger bare, husk at like og subscribe og tryk like og abonner. Vi ses. Hej.